I 2015 der skete der noget, der ændrede mit liv. Uh, vi kender alle sammen det der med, at man pludselig uh, møder en person, eller man oplever noget i samfundet, hvor uh, Gud det ændrer der fuldstændig mit syn på samfundet, eller, eller generelt på ens verden. Og det var lige præcis det, der skete for mig der i 2015. Jeg havde meldt mig til et uh, online-kursus på Harvard Business School hos en uh, professor, der hedder Clayton Christensen. Og nu havde vi jo lidt omkring uh, disruption her til at starte så tænker jeg, at det kunne da være et meget sjovt eksempel. Okay. Uh, og uh, den gode professor uh, Clayton Christensen, han er faderen bag uh, disruptive-strategien, som vi alle sammen snakker om. Åh, oh, vi bliver disrupted alle sammen. Jamen så er der ham, der egentlig starter med at begynde at beskrive det i management -teori. Fra det kursus der, der har jeg ligesom taget to takeaways, to, to læringer. Og det første det var så, uh, at jeg følte, at jeg blev ret god til det her med disruptive-strategier og hvad sker der, når der pludselig kommer en low-end disruption, og hvad, hvad med new market disruption, hvad er det for noget, og hvad skal man gøre som virksomhed, eller som branche for den sags skyld, hvis man er udsat for den her form for disruption. Og øh, det, er, det er nogle af de ting, som man vil kunne øh, tage med sig, og det var 100% det, jeg tog med mig, øh, og den måde, jeg ligesom øh, lærte at anskue øh, verden på. Og jeg synes, funktionsmæssigt, så det, at man kan sidde, og tage noget undervisning, spole frem og tilbage, repetere, det er et langt bedre produkt, end når man sidder i et stort auditorium og egentlig bare står tilbage med, hvad det egentlig er for en følelse som en oplægger. Han har givet en, men man har glemt 90% af alt det, som man egentlig havde fået at vide. Det andet, det var det, at øh, online-kurser egentlig er med til at ændre verden. Altså, vi pludselig er i en situation, hvor viden kan gå på tværs af landegrænser, det går på tværs af tid og sted. Og man ikke længere bundet til at være på bestemte steder. <laughs> ja, på bestemte tidspunkter. I 2016, der åbnede advokurser, og det gjorde vi med et fokus på kurser til advokater og til fuldmægtige, så de kunne tage deres obligatoriske videregående uddannelse eller efteruddannelse hos os. I dag der har vi over 15 procent, som er måske nogle af jeres kollegaer, som er inde og tage kurser hos os, og fortsætte med at få mere viden omkring, hvad rører sig i markedet. Og vi tror på, at vi er nået til det her tipping point, hvor man ligesom siger, jamen nu ved markedet nok omkring, hvad er e-læring egentlig? Hvad vil det sige at tage et online-kursus? Det er ikke længere så farligt. Så vi regner med, at inden for kort tid, så vil vi se sådan en god gammeldags ketchup-effekt med folk, der ønsker at tage online-kurser. Og for lige at knytte en lille sløjfe på det med advokatkontorerne og truslen fra disruption, så er det jo mest fra processer omkring automatisering, standardisering, digitalisering generelt også af arbejdsprocesser, hvor i der kan findes den her disruption. Men, men heldigvis så er den gode Clayton Christensen, han var, jo, han var jo en klog mand, så han sagde, at det her der er med onlineundervisning og advokater, jamen det er jo blot med til at understøtte det er, at du kan levere en bedre løsning som advokat. Det er, at du kan levere noget øh, højere kvalitet, mere viden, men kan gøre det også hurtigere. Og det er det, vi, øh, vores, verden, eller vores virksomhed er sat i verden for. Det er at sørge for, at vi kan øh, give advokaten øh, og juristen det, at øh, man vil levere et bedre produkt. Og hvis vi kan gøre, hjælpe til med at gøre det, så kommer vi til at lave en, en løsning, der kommer til at udvikle det. Så jeg håber selvfølgelig, at I er klar på at komme ind og prøve. Øh, og se, hvad advokurser er for noget. Vi har 250 øh, lektioner, kursuslektioner, klar derinde i en abonnementsmodel. Og øh, så håber jeg også, at, øh, eller jeg er sikker på, at når I kommer ind, så vil I også opleve, hvordan øh, e-læring kan ændre øh, jeres hverdag også. Tak for jeres tid.